Jeg er tæt på det kære dyr fra Papua-Ny-Guinea. Det er meget voldsomt dyr. Og det er meget farlige han fra Tika, som er oppe og slås. Og de gør sig klar til deres kamp. Og det er hans jagthal. Han er meget farlig, især når han er i besiddelse af fiskeleder. Vi kommer.